Som sagsbehandler i et jobcenter kan det være en overordentlig vanskelig opgave at få personer, der er arbejdsskadet eller som på anden måde har fået begrænsninger i erhvervsevnen, tilbage på arbejdsmarkedet. Der er mange forhold, der gør sig gældende, og det er ikke altid, at det er nemt at få brikkerne til at falde på plads på den rigtige måde. Her på ARPI vil vi gerne være behjælpelige med at prøve at lette den her proces, sådan så at vi kan få oplyst både borgere og virksomheder om de muligheder, der ligger i systemet, og om de ting, som man kan forvente, at man kan få hjælp til, blandt andet fra jobcentrene. Vi vil gerne være den positive vinkel på, hvordan kan man udnytte den erhvervsevne, man nu har tilbage, og hvordan kan virksomheden være med til at få afdækket den her erhvervsevne og måske få sat den i spil i egen virksomhed. Vi vil prøve på bedst mulig måde at være behjælpelige i forhold til det lovgivningsstof, der nu måtte være, og så give folk de redskaber, der skal til, at når de så møder på jobcentret, kan komme med en positiv og konstruktiv vinkel på, hvordan kan de få løst lige nøjagtigt deres situation. Vi håber på, at I som sagsbehandlere ved jobcentrene vil bruge ARPI som en konstruktiv medspiller, give os de input, som I synes, der kunne være behjælpelige, sådan så at vi kan lette processen for folk tilbage til arbejdsmarkedet. Er der nogle ting, som I synes, vi skal belyse, er I meget velkommen til at tage kontakt til os, og ellers så håber vi på et fremtidigt godt samarbejde.